Mit navn er Lisbeth Aasgaard Dybro. Jeg er ansat som Ph.D.-studerende på akutafdelingen på Holbæk Sygehus med forankring på Aarhus Universitet, Institut for Kultur og Samfund. I denne lille film vil jeg kort præsentere mit Ph.D.-projekt Det er ikke vores patient. Jeg vender tilbage til, hvorfor Ph.D.-projektet har fået denne titel. Det er sådan, at på de danske sygehus er afdelingerne opbygget og organiseret ud fra de lægefaglige specialer, med tilhørende højt specialiserede sygeplejersker og læger. Der er for eksempel hjerteafdelingen bemandet med sygeplejersker og læger, der ved en masse om hjertet. Der er lungeafdelingen bemandet med sygeplejersker og læger, der ved en hel masse om lungerne. Og der kunne for eksempel også være mavetarmafdelingen med sygeplejersker og læger, der ved en hel masse om mavetarmsystemet. Patienter med hjerteproblemer indlægges således på hjerteafdelingen. Patienter med lungeproblemer indlægges således på lungeafdelingen, og patienter med mavetarmproblemer indlægges således på mavetarmafdelingen. Men ud over patienter, som passer rigtig godt på en specialafdeling, så kommer der også medicinske patienter, som patienten her i filmen, som både fejler noget med hjertet, lungerne, mavetarmsystemet og måske noget helt fjerde. Patienten kunne være, som patienten her i filmen, ældre, måske bruge stok, rollator og have mange forskellige sygdomme. Hører denne ældre medicinske patient til på hjerteafdelingen? På hjerteafdelingen kunne de finde på at svare, det er ikke vores patient. Hører denne ældre medicinske patient så til på lungeafdelingen? På lungeafdelingen kunne de faktisk også finde på at svare, det er ikke vores patient. Hører denne ældre medicinske patient så til på mavetarmafdelingen? På mavetarmafdelingen kunne de faktisk også finde på at svare, det er ikke vores patient. Og heraf titlen på Ph.D.-projektet, som netop henviser til det udsagn, man ofte hører fra sygeplejersker og læger, når der kommer en patient, som ikke er deres. Men hvad med de her patienter, som den ældre medicinske patient, som ikke rigtig passer ind i et bestemt speciale, fordi de enten fejler lidt af det hele, eller noget, som ikke rigtig kan klassificeres i et bestemt speciale? Hvor skal de være, og hvem skal tage sig af dem, set i lyset af, at sygeplejersker og læger, som er specialister, jo helst vil tage sig af deres egne speciale patienter, dem de er uddannet til at pleje og behandle. Ph.D.-projektet her vil således undersøge kvaliteten i den pleje og behandling, vi tilbyder til den ældre medicinske patient, som ikke passer ind i det højt specialiserede sygehusvæsen. Ph.D.-projektets grundhypotese er, at den ældre medicinske patient ikke får den samme kvalitet i pleje og behandling som speciale patienterne. I en afhandling pegede flere sygeplejersker og læger således på, at gruppen af ældre medicinske patienter på de medicinske specialafdelinger ikke altid får den optimale pleje og behandling, fordi de ikke tilhører et specifikt medicinsk speciale. I afhandlingen talte læger og sygeplejersker således om, at de ældre medicinske patienter er fejlplaceret på specialafdelingerne. De anvender termer som, at de blokerer og optager pladserne for de rigtige patienter, forstået som de her speciale patienter. Det er endvidere legitimt at lade sygeplejerskevikarer og yngre læger pleje og behandle de ældre medicinske patienter. Det er også okay at overflytte dem videre til en anden afdeling, så snart der mangler pladser til de rigtige speciale patienter. Formålet med Ph.D.-projektet er at få ny viden om sundhedsvæsenets specialiseringsbetydning for den sundhedsfaglige kvalitet i plejen og behandling til den ældre medicinske patient. Ny viden, som skal være med til at udvikle praksis på sygehusene og måske give et nyt indspark til samfundsdebatten om specialiseringen. Måden, hvorpå jeg vil få viden om den sundhedsfaglige kvalitet i plejebehandlingen af den ældre medicinske patient, er ved at følge et bestemt antal ældre borgere med mange kroniske lidelser i en periode på 1,5 år. Følge dem i deres hjem, i overgangen, når de indlægges på et sygehus, og se, hvad der sker. Ph.D.-projektet er i sin spæde opstart og forventes at være færdig sidst i 2017. Tak for jeres opmærksomhed.